Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig denne sko fra Bisgård. Her er vi fat i en super fed sneakers, lavet i en kombination af canvas og ruskin, olieret ruskin. Der har lige den her smarte stjerne her på siden, og ellers er det jo en snøresko, som kan reguleres efter barns bredde af foden. Indvendig er det blødt kalveskin hele vejen indvendig, og nedunder er det gummisåler, som er bløde og fleksible. Så en super sko, som både er smart og sidder godt. Husk lige, den er lidt til den store side. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.